Til den her video. Det bliver en ret kort video, tænker jeg, fordi at jeg har simpelthen kommet til at slette nogle af de optagelser, jeg har lavet. Jeg troede simpelthen, jeg havde lagt videoen op. Så jeg tænker, at det er en begynderfejl. Men jeg har skiftet, skal vi se her. Men jeg har skiftet bagbremskablet på den her. Så det kan I se lidt af. Det jeg har tilbage af de optagelser der. Så de kommer nu. Så har jeg simpelthen fået kørt kablet hele vejen igennem. Bare lige kørt det igennem hurtigt. Jeg har ikke lige fået sat det fast dernede nu, men jeg har kørt den op her. Og så fik jeg lige skruet den her af. Bremsearmen her fik jeg lige skruet af, så jeg kunne få den ind her. Så det er fint. Så nu er det bare at skrue den på igen. Så som I kan se her, fik jeg den lige ind her. Så det er bare lige at skrue den på igen, og så lige stramme op her. Og så ned og sætte den fast dernede. Så. Jamen, så fik jeg den sat fast deroppe. Kørte den hele vejen igennem. Og så fik jeg den så igennem her, som den skal. Ja, man kan jo lige kigge, hvor man tog den gamle ud henne. Så den skal bare ind der. Gennem det hul. Og så her. Så er det faktisk bare lige at stramme indtil man synes den er der. Så jeg skal lige have strammet lidt her. Så, og lige have den der brumbas ud af huset skal jeg også lige. Så blev den samlet igen. Det var godt nok lidt svært at filme det hele, men nu er der i hvert fald et nyt bagbremskabel på. Så det spiller. Det er fandme fint, mand. Så. Og så, jeg ved ikke, hvad vi skal lave næste gang, om vi skal, men må vi se. Nu vil i hvert fald køre en tur. Så. Ja, så er jeg landet. Jeg kan godt mærke, at det er faktisk en lidt kold morgen i dag. Jeg tror faktisk, det var lidt varmere, men det er lidt køligt. Så det skal nok komme. Jeg er også lidt tidligt ude. Men det var faktisk her, at vise jer. Det er simpelthen så hyggeligt. Lille sauna her. Maskinen. Og så er der simpelthen bare hygge her med badebro og sten man kan sidde på og det her wakeboardbanen er mega fedt. Mega fedt sted. Jeg var faktisk med til at sætte motoren på den mast.
det var. Og så er der simpelthen bare hop og ramper og slide ramper og hvad det ellers hedder. En lille tømmerflod. En lille borsted hygge her. Jamen det er et af de steder, der lige er værd at køre ud og nyde dagen her. Jeg er også lidt tidlig på den i dag. Jeg lige skal en masse, så. Men det var i hvert fald det. Mega flot. Nu kan jeg se, nu mit SD-kort snart fyldt op, så det havde jeg ikke lige tænkt over, inden jeg har kørt. Og det er sådan en svensk badebro, så den er godt levende. Men ja, det er i hvert fald et af de steder, jeg godt kan lide at køre hen og kigge lidt. Men det kan lige skrive, hvor vi ellers skal køre hen, hvis det er. Jeg tænker på at køre til Havnsø en tur. Wow. Så på sigt kunne man måske møde med nogle andre, der har lyst til at. Hold da op, der er mange. Shit. Der var mange dyr. Og herinde, der kan man så lege paddle. Er ikke det, der hedder? Paddle? Det der, man står på ude i vandet der. Paddle. Paddleboard. Ja, er det ikke det der? Paddleboard. Kan man lege den, eller løven, eller. Ja. Jeg ved ikke, om der var kasse på sidste gang. Men jeg tog faktisk kassen på, fordi jeg skulle til noget fødselsdag, hvor jeg skulle tage knallerten. Og så skulle jeg lige have gaven om i kassen. Jeg kan faktisk bedre lide den uden kasse, men det er meget praktisk lige at have lidt plads til. Jeg er også bare lige til hjelmen nu. Men jeg kan bedre lide den uden. Det er helt sikkert, men at man kunne finde lidt mindre kasse at sætte på, eller. Ja, det ved jeg. Jeg havde faktisk også tænkt på måske have kassen af, og så vil jeg have en reservedunk til noget benzin, ikke? Og så har jeg jo så lige en lille kasse her, hvad det hedder, en lille taske. Og så købe en taske mere til den anden side. Og så måske have et eller andet her foran til. Ja, også noget taske her måske, til noget kamera og sådan lidt, og mobil og. Ja, en kopholder skal der også være her, et eller andet sted. Man kan få noget at drikke på turen. Men hvad synes I? Skal vi have kassen af? Eller skal vi lade den blive på? Ja, men jeg tænker lidt, at jeg vil køre videre. Og tak for at I har set den video. Jeg håber I. Men vi ses i næste. Hej.